man ryger jo ikke. Du prøver Jens, så prøv nu. Jamen, du skal da puste op med næsen, mand. Jeg kan prøve hovedet. Jo, det kan du så. Så er der fordi, du har et mærkeligt hoved. Lange her. Det er fordi, det er en skål. Jeg fik mit hoved er lidt stort. Ja. Ikke at se lidt højere. Man skulle tro, at den går ud og trækkes helt meget ud. Er det ikke? Jeg er så tyrkisk. Jeg er så jævla dårlig. Det er så små. Det kunne ikke engang være på min pik. Nej, det er så Hey, hvordan kan den det? Du er da bare Ej. fanden, altså. Og laver jo bare en fest. Jeg er så tyrkerpak. Man kan jo aldrig komme over hovedet. Og Jens, det kan det godt. Det er godt. Jeg er pikrodet. Ej. Så var der andre. Du skal nå det lidt ud, så. Er du dum, eller hvad? Du er dummere end de andre børn, jo. Hvad? For helvede. Hold mig så ikke. Nej, jeg er jo sød. Kan det papir? Jeg havde godt papir. Kan du ikke strække? Nej. Nej, det skal holde Det kan den jo ikke, altså. Nej. Vi kan Jo, klare men jeg kunne huske, der var et eller andet på min gejsfuld. Det er fordi, man pusser den op, eller? Jeg ved det, på grund af, at han er så jævlig, det er så lidt, det er så tyrker. Det var altså sådan nogle mikroner. Ja, hun har skål det der, Det er mand. small, altså. Det er small. Ej, men den er fint nok, at det er lige op. Det er altså small. Det er small ud, Arne. Jeg kan mærke lige, Arne, det er small. Jeg er for givet. Jamen, det var hans kondomer, ikke også? Det var jo ikke. Jensen, har en til. Hvad er det? Leg med den. Nå, men der er en stor en her deroppe. Ej, det Han står ikke. Hvor Hvordan er det? Ej, jeg var totalt meget lort. Small, hva'? Altså. Så har du klart. Sidder du ikke med creme? Det er altid godt at have på fingrene. Det er du ikke gravid der i hvert fald. Igen. Gravid på fingrene. Jeg blev sgu gravid på fingrene i går. Det har jeg også. Det går ikke, det går ikke. Lugter godt af coffee. Ja, jeg er klar. Hent. Ja! Nej, det kan man ikke. Ingen lad sig gøre. Nej. Sprækker den. Nej. Mere, kom nu! Ja, men det kan man ikke. Ja! Facebook på det her. Det er spaceship, der er. Ej! Hold. Det er en sej video. Jeg har det hele på taget. Jeg har det hele på taget. Ja, det er så godt. Brad Pitt håber, at der er sådan en streg panden. Du skal prøve med, altså. Der er noget næsten.